Mit liv, min gave. Skrevet af Annette Edel. Indtalt af forfatteren selv i 2020. Indledning. En indsigt i det liv, som jeg har levet og lever. Alt er skrevet, alt er ikke med. Dette er mit liv på godt og ondt. Et kig i barndommen og opvæksten. Ungdomsår og de senere år. Jeg besluttede mig for min bog, for at skrive om mit liv ud fra mit syn og mine oplevelser. Om det, som mange synes er underligt. Nemlig det at være clairvoyant. Ja, hvad er det, og hvordan startede det hele? Godt spørgsmål. Jeg ved det ikke. Det var der bare. I gamle dage ville jeg være brændt på bålet. Stenet til døde eller tortureret. Mange siger, godt du ikke levede dengang. Til det kan jeg kun sige, vrøvl. Verden er ikke så meget anderledes i dag. Der går næsten ikke en dag, hvor jeg ikke bliver mobbet verbalt på Facebook eller Instagram. Bliver truet på livet eller noget andet. Jeg vælger at lade det ligge, blokere og sletter. Men det undrer mig, at såkaldte intelligente mennesker opfører sig på den måde. Så sent som i skrivende stund, hvor en læge fra Hvidovre Hospital deler et opslag med en af mine videoer fra Facebook. En video, hvor jeg udlodder en gratis healing. I opslaget nedgør han mig, mit virke og mit udseende. Og har selvfølgelig sine fans til at hjælpe sig. Er det intelligens? Måske. Måske ikke. En af mine mandlige kollegaer sagde, Gud fri mig vel. Mænd med små tissemænd er de værste. Måske derfor. Det var nok mere for at få mig til at grine. Han sagde det. Men måske har lægen haft en frygtelig barndom og aldrig blevet hel igen. Eller en kvinde knaldede med en anden, når han troede, hun var hans kvinde for evigt. Eller også hader han sin mor, og så lad det da for fanden gå ud over mig. Alt det had. Jeg tilgiver ham, til han ved ikke, hvad han gør. Eller gør han? Bare et eksempel på det, jeg kommer ud for, ved at være den, jeg er. Hvem er vi, der dømmer andre? Hvem er vi, der ved bedre? Hvem er vi, der skal bestemme? Hvem er vi, der skal styre? Jeg ved ikke alt. Jeg får ikke alt at vide fra åndelig side. Det jeg får og modtager, er det jeg prøver at videregive på bedste vis. Men jeg er ikke fejlfri. Jeg er et menneske, der går ind og bliver medium. Ikke et medium, der går ind og bliver menneske. Jeg er ikke et orakel. Nogle vil hade mig, fordi sådan er mennesket. Nogle vil kunne lide mig, andre vil synes, jeg er for meget, og det er jeg helt sikkert. Jeg er kun glad for. Sample complete. Ready to continue?